Ude i skoven bor Peter. Peter ved alt om friluftsliv. Vi har derfor samlet 24 af de bedste råd fra os til dig hele december måned. Vi er nået til 14. december. Der er en tredje mulighed også, hvis det er, at man ikke har snor til at lave et anker på denne her. Det er, at man kan sætte en pløk sådan her. Det giver lidt, men man skal være opmærksom på, at de skarpe kanter, de kan godt rive lidt i linen. Men det er en mulighed. Det er hverken kønt eller noget, men det virker i en håndevinding. Her forlader vi Peter, så han kan forberede sig til i morgen, hvor der kommer endnu et råd. Tusind tak, fordi du så med.